fordi når du skal modtage den her pris, så må du holde en takketale, og den må kun være på 5 ord. Ja. Hvordan lyder den? Den lyder sådan her. Sådan en nek pikru iliotika. Den bliver bedre, den bliver bedre. Du har til på mandag. Ja, jeg har til på mandag. Jeg lover, den bliver bedre. Hvad betyder det? Det betyder, det jeg gør for kærlighed, er kærlighed. Sådan. Flot sted at slutte. Ja. Pøj, pøj på mandag, og tak for besøget begge to. Tak.